Godmorgen. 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 Det er Adam, som skal være sammen med os. Og Adam, det er Khalid, det er Gunnar. Er du dum på din ansigt? Tror du, jeg skal hilse på skallepande? Ja, ja. Jamen, der bliver masser af tid til at komme til at sige den slags til hinanden. Skal vi, Adam? Hvad står O'et for? I Adam O. Petersen. Hvad er historien med det O? Det må din far og mor have fortalt dig. Jeg glemte at spørge. Det er et godt svar. Det er godt svar. Så står der her, at du er nynazist. Jamen er du virkelig det? Men det er da ikke det første, man tænker på, når man lige ser dig. Og hernede? Ja, der står der, du er ond. Jamen det er jo det. Det er jo simpelthen noget af det frækkeste, man kan skrive på folk CV. Jamen er du ond? Ja, er du da ond? Hvad? Nej, vel? Ved du hvad? Det her, det skal du simpelthen bare glemme. Fordi der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Jo, det er da klart, at hvis du kun ser efter ondskaben, jamen så er verden da ond. Men hvis man nu prøver på at fokusere en lille smule på det gode, som vi gør her i huset, og det gør vi altså. Jeg ved ikke, hvad du har hørt ned i byen. Men så bliver verden da en lille smule lysere. De seneste par år, der har djævlen rent faktisk sendt en hel her folk op for at teste os. Men vi har affaret dem alle sammen hver gang. Alle, der har været her, de har fundet Gud på den ene eller den anden måde. Nu mødte du lige Khalid og Gunnar. Hvad? Dem mødte du. Det så jeg. Gunnar. Han blev prøveløsladt for 4 år siden. Og han skulle oprindeligt kun have været her i 3 måneder, ligesom dig. Men så valgte han at blive her. Og Gunnar, han var vel det, man kan kalde alkoholiker dengang. Og i stjæl for folk, at han voldtog piger. Men nu har han været tørlagt i 26 måneder. Og han er begyndt at studere teologi. Og han er ikke den eneste. Og der er mange flere end ham. Der er også Khalid. Khalid, som du mødte før. Ham så du mødt. Ja. Han røde tankstation. Adam, kan du huske, for nogle år siden, der var en ung fyr, der blev skudt, da han var på vejen for at købe kondomer? Nej. Men det var Khalid, der gjorde det. Og han må stadigvæk ikke komme på statteren. 2 gidseldramaer og et hav af tankstationer bag sig. Men nu, så har han begyndt at lære dansk, og han taler så fint, så fint. Kan du ikke bare holde din kæft med det der og fortælle mig, hvad jeg skal lave? Nej, det kan jeg ikke, Adam. For det er faktisk det, du selv skal finde ud af. Det er det eneste, jeg håber på, at du finder dig et mål. Ellers er der ikke nogen krav. Hør du overhovedet efter, hvad jeg siger? Ja, det mener jeg da, jeg gør. Og i en hvilken som helst anden given situation, så vil jeg da påstå, at du var fræk, det du så sagde til mig lidt. Men den diskussion synes jeg ikke, vi skal tage nu. Skal vi ikke prøve at fokusere på, hvad dit mål kunne være, Adam? Hvad kunne dit mål være? Okay. Så vil jeg gerne bage en kage. Bage en kage? Nå, en æblekage? Ja, en æblekage. Mit mål er at bage en kæmpe æblekage. Med æblerne ude fra haven? Ja, med æblerne ude fra haven. Det er en god idé. Ved du hvad? Adam, jeg tror, vi har fundet det mål. Du skal bage en æblekage. Du passer træet til den 1. august, indtil æblerne er modne. Så skal du plukke den, og så skal du bage en kage. Sådan.